Hej og velkommen til Hit med Nyhederne. I dag har jeg en gæstevært med, Emma, som skal fortælle lidt om årets folkemøde. Men lad os først sende os hen til vores reporter, Christina, som har været på Bornholm til årets folkemøde. Vi står herude på Amnesty International i teltet, og vi skal til at ind og høre om, hvad er tortur og virker det overhovedet. Nu har været inde og se foredraget om, hvad er tortur og virker det overhovedet. Det var et spændende foredrag. Ja, du var så sammen med vores reporter, og I var så sammen inde og se foredraget. Hvad blev der fortalt og sådan noget? Ja, der blev jo fortalt en hel masse omkring tortur generelt i hele verden, om tortur i Danmark, og om hvad deres mening var til tortur. Og så de fortalte også en masse om, at faktisk er der helt op til 20% her i Danmark, der synes det er okay at have tortur. Hvor at vi er meget imod det. Vi vil jo gerne have, at man skulle bruge noget noget psykologisk i det, i stedet for at bruge tortur. Det vil man komme meget længere ned. Har tortur nogensinde så virket? Altså, der er jo nogle sager, hvor man har brugt tortur, hvor at det jo har vist sig, at det faktisk hjælper. Men samtidig så er der også sager, hvor det ikke har hjulpet med at bruge tortur. Hvor man for eksempel har brugt noget psykologi i det. Altså prøvet at komme hen på samme niveau som person, man skal få nogle oplysninger ud af. Og det hjælper lige så godt. Så i min verden er det bedre at gøre det, end at torturere et menneske, fordi ingen fortjener at blive tortureret. Hvad kan man gøre for at hjælpe dem, der er blevet tortureret? Altså, i det telt, vi var inde og høre debatten, der har de selv en lille organisation her i Danmark, hvor de hjælper folk, der er blevet tortureret fra alle mulige lande, for eksempel Bosnien og alle mulige sådan nogle lande, som så kommer til Danmark for at få hjælp. Men selvfølgelig kan man aldrig helbrede en, der er blevet tortureret. De vil altid være påvirket af det, men de gør deres bedste, og det har det også hjulpet. Ja. Men jeg har hørt, at hvis det nu er, at selvom man måske har fået en fungerende hverdag, så kan man godt, hvis man nu lige pludselig føler sig presset på arbejde, så kan man komme tilbage igen. Er det rigtigt? Jamen, det er jo rigtigt nok. Hvis det kan være det mindste lille ting, der bringer ofrene tilbage til dengang, de blev tortureret. Og så er det, at de kan komme hen til det center, som der er og så kan de få noget hjælp omkring det. Få en psykolog, der kan hjælpe dem omkring det og sådan noget. Så de kommer aldrig helt af med det? Ja. Hvad er så din mening omkring tortur? Altså min mening er jo, at det skal der ikke være. Jeg synes, det er dybt forkert at torturere andre mennesker. Fordi selv om de har dræbt utrolig mange mennesker, så er det bare ikke det værd. Altså, jeg synes ikke, at man kan tilbyde et menneske det. Fordi så er man jo, hvis man torturerer personen, så er man jo nede på deres niveau. Og det synes jeg jo er dumt. Hvad så, hvis det er i sådan en, hvor at din familie, din far, han er blevet taget til fange, og de så torturerer nogle civile mennesker for at finde ud af, hvor din far er, og for at finde ud af noget om din far, for at få viden ud af folkelighederne. Altså, det er jo, de sager ser man jo rigtig meget her i verden. Og igen, jeg synes det er jo dybt forkert, at man tager civile, der måske faktisk endda ikke ved noget omkring det. At man så tager dem og torturerer dem. Så vil de jo, hvis jeg blev tortureret selv, så vil jeg jo bare lige pludselig begynde at lyve omkring alting, for at få dem til at stoppe med at torturere mig. Og det er derfor, at tortur ikke altid virker. Man kan godt komme med nogle falske ting omkring alt. Falske fakta. Man kan godt komme med falsk fakta omkring det. Og så hjælper tortur jo ikke noget som helst. Nej. Tusind tak, fordi du kan komme i dag og fortælle om foredraget på folkemødet. Det var så lidt. Simpelthen næste gang i Hit med Nyhederne!